cirka sådan nu. Nu bliver han ikke tjekket. Nu får han... han får 2 stykker. Med at få 3 hurtige kills ude på midside. Men så SU3 han går lige ud og piller 3 mand på stribe på shorten. Mere ind på side mod default. Men Kester Tiger får 3 kills. Der er 2 kills. Hurtigt imod Stær. Horsens er bagud. Han går hen imod. Det er en 2v1 lige nu. Det er Julius. Men han deffer lige nu. Ui! Tiden bliver afgørende nu. Oj! Der er også faktisk en rigtig god defended smoke til